Se. Et lokomotiv. Det er bare nogle vigtige papirer. Så er der sådan en bog med her. Og så er der sådan en kæmpe lang satan her. Med alle mulige tunneller. Jeg har faktisk ikke åbnet den endnu. Også selvom den er åben der, så har jeg ikke åbnet den endnu. Men nogle vigtige papirer på. Så har vi sådan en lange den her med træer, eller træ. Er der et? Nej, der er kun et træ. Og så nogle mennesker. Og nogle kufferter. Og så har vi 2 mekaniske skiftespor. Jeg har aldrig haft den før. Og jeg har læst mig frem til, at de er beregnet til elektriske tog, eller batteridrevet tog, fordi man kan hive de der røde håndtag på siden af skiftesporene. Der var 2 af dem. Og så sådan en lille station her. Meget flot, ikke? Jeg tror, det er en busstation, så jeg må have med drive 2 busser og samle på. Det kan jeg ønske mig i fødselsdagsgave. Og så er der så nogle her skinner, hvor man kan sætte sine smart tunneller over den der lange. Så sådan en kæmpe gråskæg her. Smart tech. Så har vi sådan en med vogne i. Og sådan nogle, jeg ved ikke lige hvad det er, et eller andet. Og et træ mere. Nå, så var der 2 træer. Au. Jeg slog lige albuen ned. Au. Og ja, jeg glemte lige at vise dem her. Det er togskinner. Sådan nogle, der kører opad. Det er altid rart at få sådan nogle nye. Og så nogle lange Jan her skinner. Og en hel masse drejeskinner. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 skinner. Nå. Okay. Og så er der sådan en lille med de her. Dem her kan man aldrig få nok af. Det er også god. Og så den sidste rosin i pølseenden, en station. Togstation. Det var det hele, det er alle de her ting. Der var det her store sæt. Jeg siger det, da jeg fik pakken, så hoppede jeg, og jeg var lignet en eller anden, der vundet 1 million. Det var så fedt at få den her, og jeg har betalt 900 kroner for den. Det er dejligt, men det er fantastisk.